believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Spirit. And He's given us new life. Det er sådan en trosbekendelse. Og jeg synes jo, det er spændende, at I her i de næste uger i kirken i A2 i Aalborg, Aalborg City Kirke, kommer til at gå igennem den kristne trosbekendelse, som måske de fleste, der ligesom kender lidt mere til den kristne tro, forholder sig til os, som også Dan sagde det før, rigtig mange lærer at kende som en del af konfirmationsundervisning eller andre ting. Det er nemlig sådan, at den kristne tro er jo mere end noget andet en fortælling. Det er en beretning med Jesus Kristus i centrum. Og vi har en hel bog, som er fyldt med historier om mennesker. Nu har vi hørt en troshistorie her tidligere i gudstjenesten. Og noget af det, som overrasker folk, der begynder at læse Bibelen, som ikke kender den, det er, at det er jo ikke sådan en lang række, du skal og du må ikke, selvom der selvfølgelig også er regler og etik i Bibelen. Det er først og fremmest beretningen om mennesker. Mennesker, som tror mennesker, som tvivler mennesker, som fejler mennesker, som lykkes. Og hvordan Gud han handler i vores verden. Og midt i den beretning, der står personen Jesus Kristus. Og derfor så er han den samlende person, kan man sige, i alle de andre beretninger, og ham som væver det sammen. Og det er noget det, som vi kommer til også at se, både i de kommende uger her, I kommer til at arbejde med, men som jeg også vil tage udgangspunkt i dag. Den kristne kirke har jo helt siden den første tid bekendt sin tro i korte formuleringer. Ja, det har jøderne faktisk også gjort. De siger jo den her sætning igen og igen. Hør Israel, Herren vor Gud, Herren er én. Det er taget ud af det gamle testamente. Jeg tror, at en af de første kristne formuleringer af den kristne tro, den er meget enkel. Den lyder sådan her. Jesus er Herre. Og den formulering, den har så meget i sig, som jeg ikke skal gå ind i dag, men som de kristne sagde igen og igen i situationer. Jesus er Herre. Og ud af den kristne kirke, der voksede der efterhånden sådan nogle sætninger, som blev formuleret sammen til det, som vi i dag kender som den apostolske trosbekendelse. Som sagt, en del vil have hørt, vi forsager djævlen alle hans gerninger, alle hans væsen, vi tror på Gud, Fader, den almægtige himmels og jord skaber, osv. Som formulerer nogle grundsætninger omkring den kristne tro. Og når vi tager de der ord i vores mund, så er det jo fantastisk at tænke på, at det her, det har kristne kirker, kristne personer sagt i 2.000 år. Når de har skulle bekende, ikke mindst deres dåb, skulle bekende deres tro. Og derfor så har jeg taget det her billede med af sådan et rigtig gammelt fragment af skrift. Fordi det er simpelthen generation efter generation, som har bekendt, hvad de tror på. Og når vi så bekender de ting, så kan man jo godt tænke, okay, men så er det sådan nogle ting, man ligesom skriver op, at det tror jeg så på, ligesom at man kan sige, at som dansker, så tror vi på ligestilling, eller vi tror på demokrati, eller vi tror på at ting kan efterprøves empirisk, og man kan lave videnskab og sådan nogle ting. Og så dog, så er det noget mere end det. Og derfor så, for ligesom at introducere det her med trosbekendelse, kunne jeg godt tænke mig at læse nogle vers af Paulus, som han siger til kirken i Rom. Og de lyder sådan her, de står i Romerbrevet kapitel 1 og vers 14-17. Både græker og barbarer, både vise og uforstandige, er jeg forpligtet overfor. Derfor min iver efter også at forkynde evangeliet for jer i Rom. For jeg skammer mig ikke ved evangeliet. Det er Guds kraft til frelse for enhver, som tror. Både for jøde først og for græker. For i det åbenbares
Guds retfærdighed af tro til tro, som den, der står skrevet, den retfærdige skal leve af tro. Vi har brug for gode budskaber. Vi har brug for gode nyheder. Og lige nu, har vi brug for nogle gode nyheder om, at der er nogle vacciner, der bliver leveret til vores land. Sådan at vi ligesom kan komme i gang med noget, som ligner en lidt mere normal virkelighed. Nogle af de budskaber, som vores samfund regner med, hvis vi sådan kigger rundt i det danske samfund. Det er for eksempel budskabet, det bliver ikke altid formuleret sådan her, men det ligger bag ved rigtig mange ting, der bliver sagt. Den teknologiske udvikling kan løse vores problemer. Det har den gjort lige nu, i form af forskellige vacciner, som er blevet produceret på rekordtid, og som lige nu er ved at blive godkendt. Og det er noget af det, som vi hører om hele tiden. Det er også noget, som kommer op, når vi taler om grøn omstilling, bæredygtighed. Så er der ligesom den der tro på, okay, men der kommer også noget ny teknologi, der kommer også nogle nye ting, som hjælper os til at kunne gøre det her bedre om 5 år, end vi kan gøre det i dag, og derfor så har vi en hockeystav, når vi skal have en udvikling, osv. osv. Troen på teknologien, og det har meget for sig, fordi at der er mulighed for at udvikle ting sådan, som vi gør, fordi at der er lagt ting ned i skaberværket, som kan findes ud af, som kan organiseres og som kan opdages. En anden af de budskaber, som er stærke i vores samfund, det er budskabet om uddannelse. Hvis du vil have et godt liv, så skal du have en god uddannelse. Fordi uddannelsen baner vejen til, at du kan udvikle dine muligheder, og der er døre, som vil åbne sig for dig. Et andet budskab, det er budskabet om solidaritet. Altså, vi ønsker et samfund, bliver det ofte sagt, hvor de stærkeste skuldre skal bære de tungeste byrder, og hvor der skal være omsorg for dem, som er svage. Det er bare 3 af de ting, som bliver sagt igen og igen i vores samfund som positive budskaber, og dem skal jeg slet ikke argumentere imod. Det er der meget godt at sige om. Så er der også nogle underforståede budskaber i vores samfund, som måske ikke sådan bliver sagt på den måde, men som ligger bag ved meget af det, som vi møder hele tiden. For eksempel det her budskab, for at blive rigtig lykkelig, så skal du helst være rimelig velstående. Og jo mere velstående du er, jo mere lykkelig er du sikkert også. Og troen på vækst, troen på, at vi skal hele tiden vækste os ud af problemer, er også noget, som bliver sagt igen og igen. Derunder altså troen på økonomiens magt til at give os et godt liv. Et andet, som jeg også har taget med på det her lille billede her med en lille guldol fra Venedig, altså at rejse er at leve. Og der er nok rigtig mange lige nu, der er længes efter at komme ud og rejse for og sådan at kunne opleve livet, ikke? Så der er rigtig mange budskaber, nu har jeg bare lige pillet nogen ud, som er med til ligesom at vise vej for rigtig mange mennesker. Og så er det, at Paulus han her taler om et budskab. Han kalder det et evangelium. Han siger, jeg skammer mig nemlig ikke ved evangeliet. Evangelium er jo i dag et kirkeord. Det er sådan et ord, man ikke bruger. Det er ikke sådan, at man hører ret tit, du ved, vi har lige et evangelium, der er kommet en ny vaccine for eksempel. Den sætning tror jeg ikke, jeg har hørt. Men når Paulus bruger ord, så var det ikke et religiøst ord. Det var bare et almindeligt ord for egentlig det, man i dag ville kalde breaking news. Gode nyheder. Så hvis den romerske hær havde vundet et eller andet stort slag imod det persiske rige, så kunne man kalde det et evangelium. Eller hvis kejseren han uddelte gaver eller satte skatten ned eller et eller andet, så var det et evangelium. Så når Paulus han taler om evangelium, så er det egentlig noget, som er noget, der sker, som er en god nyhed. Og Paulus han siger, jeg skammer mig ikke ved Guds gode nyheder. Ved Guds handling. Og når vi taler om evangelium, så tror jeg, det er vigtigt at forstå, og vi taler om det kristne budskab, så taler vi ikke om de gode råd, eller de gode værdier. Det er der altså mange, der tænker, at kristendom, det er sådan nogle gode livsråd. Eller vi tror på de kristne værdier, dem er der virkelig også nogen af. Men det kristne budskab er mere end gode råd. Det er mere
end sådan nogle selvhjælpsråd til, hvordan du kan få dit liv til at fungere. Det er også mere end nogle gode værdier, du kan bygge dit liv på. Det er også mere end en eller anden social kontrakt om, at vi skal tage os af det svage. Det er budskabet om, hvad Gud har gjort. Mere end det er budskabet om, hvad vi skal gøre. Jeg har nogle gange hørt den her sætning sagt, at verden bliver aldrig den samme efter. For eksempel, at der var nogle fly, der fløj ind i nogle tvillingetårne i New York i 2001. Verden bliver aldrig den samme efter. Og så kunne vi nævne nogle andre ting. Evangeliet, som den kristne kirke har hævdet nu i 2000 år, det er, at det mest skelsættende, der nogensinde er sket, hvor verden virkelig aldrig er blevet den samme, det var, at Jesus han blev født, og han døde, og at han opstod igen. Fordi det er budskabet, som stadigvæk virker kontraintuitivt, som stadigvæk virker, kan det virkelig være rigtigt. Men det er budskabet, der hedder, kærligheden sejrer virkelig over ondskaben. Der er mange mennesker, som håber det, men ikke helt tror på det, fordi det virker som om, at når det kommer til stykket, så er det de brutale, der vinder. Men evangeliet, det er, at kærligheden sejrer virkelig over ondskaben. Og livet sejrer virkelig over døden. Ikke kun som en talemåde, ikke som... Så når vi ligesom hører den her sætning mange gange, vi har tabt så og så mange til corona, så vil vi som kristne sige, at når Gud han er i billedet, nej, vi har ikke tabt noget som helst. Fordi at livet sejrer i sidste ende over døden, når Guds evangelium kommer ind over det. Hvorfor var Paulus egentlig så ivrig efter at forkynde det budskab i Rom for nogen, som allerede troede på det? Jo, fordi han vidste, at selvom de for så vidt havde hørt det, de havde taget imod det, de samledes nu i små grupper rundt omkring i fattige hjem. Mange af de tidlige kristne var slaver, var tjenestefolk, var mennesker, som ikke var meget i samfundet, men som samledes i troen på, at noget nyt var sket i deres verden. Han vidste, at det her, det er gaven, som bliver ved med at give. Det er gaven, der bliver ved med at forvandle. Det er gaven, der bliver ved med at skabe nyt. Og så kommer jo den her sætning, jeg skammer mig ikke ved evangeliet. Man kan sige, hvorfor skulle han da også det? Ja, der er jo omkring det her med tro, der er der en form for udskamning. Vi taler nogle gange om, at man udskammer bestemte grupper, man udskammer bestemte holdninger. Og der findes, det tror jeg alle troende mennesker har mødt og har mærket, en form for mærkeliggørelse omkring det her at sige, at jeg tror på noget, som er større end mig. Jeg tror på noget åndeligt, jeg tror på noget guddommeligt, jeg tror på noget, som ikke bare svæver et sted deroppe, men som har en reel magt til at forvandle mit og andre menneskers liv, skabe nye samfund, og jeg organiserer mit liv omkring det. Så er der mange, der vil sige, nu skulle du også passe på, at du ikke bliver fanatisk. Dengang Paulus han skrev de her sætninger og sagde, jeg skammer mig ikke ved evangeliet, så var det ikke fordi, at det åndelige var mærkeligt. Faktisk var alle troende, alle troede på noget, alle bad til Gud, og alle mere eller mindre ivrigt var en del af et eller andet religiøst. Så det var ikke det, der var mærkeligt i Paulus' tid. Man måtte for så vidt tro på, hvad man ville, og man måtte have den Gud og den Gud og de guder, og det var fint alt sammen. Der var stor tolerance. Så længe du ikke hævdede, at Cæsar ikke var en gud, og så længe, at du var en del af den almindelige offentlige religiøse fejring. Fordi det var nemlig sådan, at man så på det på den måde, at når man som by, hvis vi nu sagde, at det var i dag Aalborg, så lavede man sådan nogle ceremonier, hvor man havde optog igennem byen, ofret til forskellige guder, ofret til kejseren, havde forskellige ting kørende. Og hvis du holdt dig ude af det, så blev du ligesom anset for at være sådan en form for sikkerhedsrisiko, fordi så var du ligesom ikke med i fællesskabet, så ødelagde du ligesom sammenholdet om at gøre guderne glade, og hvis der så ramte en eller anden form for ulykke by, så ville man sige, at det er også fordi de der mennesker, de er ikke med, og de bryder ligesom solidariteten omkring det, vi tror på som by, det vi står for som folk. Og de kristne sagde jo, jamen de guder, de er ikke guder, vi tror på, at Jesus er herre, som jeg allerede har sagt. Og implicit så troede de heller ikke helt på, at Cæsar var herre, sådan som Cæsar gerne ville være det. Det var virkelig også et problem. De sagde, at han er et menneske, han er en regent, men han er ingen Gud, som han selv hævdede at være.
Det vil lidt svare til, hvis man i dag sagde, jeg ønsker ikke at blive vaccineret, når jeg får mulighed. Fordi af en eller anden grund, så tror jeg ikke, det er der jo nogen, der ikke tror på. Og nu siger jeg ikke det, fordi jeg ikke tror på, at vaccine virker. Det skal det som nok gøre. Dygtige mennesker udvikler det, hvorfor skulle det ikke det? Men hvis jeg nu sagde det, så vil man sige, nu du sætter folkesundheden på spil. Og det var lidt på samme måde, hvis man dengang ikke var en del af det kollektive religiøse liv, så satte man folkesikkerheden, gudernes velvilje på spil. Så man stod ud, man var anderledes. Og så som Paulus også var helt klar over, så det budskab, han havde, det var i den almindelige tankegang, det var nuts. En eller anden jøde, som blev aflivet som slave og som forbryder i et eller andet hjørne af det romerske rige, at det skulle kunne gøre nogen forskel. Come on. Altså, hold nu op. Det vidste Paulus udmærket. I dag, så er der andre ting, der kan gøre, at der er en udskamning omkring det at tro på det kristne evangelium. Og som kan gøre, at nogle mennesker, de sådan har svært ved at tale om det. Og tror, at alle troende kan nogle gange mærke, at det sådan bliver lidt udgrænset. Jeg tænkte på det, da jeg læste, ja, derfor har jeg også taget et billede her af Kasper Christensen med, da jeg læste hans et af de interviews, han gav i forbindelse med, at han har skrevet en bog, hvor han fortæller om, at han er blevet døbt som kristen. Og han jo siger der, at hans venner vidste simpelthen ikke, hvad de skulle sige, så derfor så var det et ikke-emne. De kommenterede det overhovedet ikke. Og for ham var det sværere at tale om sin kristne tro, end det var at tale om hans misbrug af stoffer, hans serielle utroskab, alt hvad han har lavet af alle mulige vilde og på mange måder også perverterede ting, vil jeg sige. Han siger, for ham var det sværere at sige, jeg tror på det kristne budskab, jeg er blevet døbt, end at bekende alle de andre ting, og man kan sige, hvorfor? Jamen det er fordi, der er noget ved det, som modsiger det, som ligesom er, du ved, cool, tjekket, alment accepteret, det som man er enige om. Og i Danmark, der kan man jo nemt komme til at lyde sådan lidt dum. Nå, har du brug for et eller andet at tro på, men godt for dig. Vi har alle sammen vores problemer i livet, ikke? Man kan komme i sådan et selskab med amerikanske tv-prædikanter, der har gjort mærkelige ting. Man kan komme i selskab med Faster Anne fra Matadors, der er nogen, der kender det. Man kan komme i mange forskellige interessante selskaber, når man siger, at man tror på evangeliet. Man starter ligesom i minus, og derfor så på nogen måder, så er det nemmere at holde sin mund og sige, at det er også bare en privat sag, som der er mange, der siger. Men du ved, hvis du har gode nyheder, så kan det ikke være en privat sag. Så svigter man i hvert fald et eller andet. Og det er derfor, Paulus siger, at jeg er ivrig efter at komme til jer. Og så begynder han at folde ud, hvad det så er for et evangelium. Og det vil jeg gerne bruge resten af min taletid på her. Og bare lige følge nogle af de ord, han siger. For det første, så siger han, at evangeliet, Guds gode nyheder, det skaber nyt. Han har allerede sagt, at det handler om Jesus, som Gud oprejste fra de døde. Og når Gud oprejser Jesus fra de døde, så er det ikke bare et eller andet, vi siger, om det tror vi på, fordi vi tror på mirakler. Det er meget mere end det. Det er simpelthen troen på, at det, som vi er vant til, er enhver mands herre, døden, det herredømme er brudt. Og det er ikke kun troen på, at det skete en gang. Det er også troen på, at det vil ske igen. Men det er også troen på, at det allerede sker nu. Det skete i fortiden, det vil ske i fremtiden. Vi tror på kødets opstandelse, det er også en af de ting, I kommer til at tale om. Men det sker også i nutiden. Hvordan sker det i nutiden? Nu tænker jeg ikke på, at sådan en fysisk død opstår. Det kunne ske, at det sker ind imellem. Det er en sjælden ting. Det, jeg taler om, det er, at Gud skaber nyt liv. Der, hvor der var død. At Gud begynder forfra. Og jeg har set det igen og igen. Vi har hørt en troshistorie her før. Og det er faktisk noget af det, der er allermest brændstof for mig som præst. Det er at se, når lyset bliver tændt i menneskers øjne, når Gud han har skabt nyt liv derinde. Du kan simpelthen se det for mennesker. Der er et eller andet nyt, der er begyndt. Gud skaber nyt. Og man kan ikke forklare det. Og man kan sige, at jeg bad bare en bøn. Jeg rakte bare ud. Jeg sad bare og læste min bibel, og pludselig var der noget, der gik op for mig. Men det er
noget nyt, der flytter ind i os, som ikke var der før. Og det er kun evangeliet, der kan gøre det. Ingen selvhjælpsbøger kan gøre det. Ingen terapi kan gøre det. Ingen stærke viljesbeslutninger kan gøre det, men evangeliet kan gøre det. Budskabet om Jesus kan gøre det. Noget nyt begynder. Noget liv bliver genopvagt i kernen af vores personlighed. Og det andet, som også evangeliet gør, det er, at det fjerner behovet for at dømme. Jeg ved godt, det vil komme som en overraskelse for nogen, for der er nogen, der tænker, at de kristne, det er dem, som er aller værst til det der med at dømme. Og ja, det har vi nogle gange været. Og ja, det er desværre også en del af vores historie, at det, at vi tror på noget, har ført til, at vi har haft mening om alle mulige andre. Men når man går tilbage til det, som er evangeliets indhold, så er det faktisk budskabet om, at alle er velkomne. At alle er inkluderet. Paulus han taler her, at det er for jøde først, og så for græker. Og så taler han om, at han står i gæld til både græker og barbarer. Barbarer, det var det, som grækerne kaldte alle dem, der ikke var grækere, fordi de snakkede et eller andet bla bla bla. Så siger han, at han står i gæld til vise og uforstandige, altså uddannet og uuddannet. Paulus han siger, du ved, han siger, for mig, der er der kun én slags mennesker. Det er mennesker. Og de er alle sammen en del af det, Gud har gjort. Og når evangeliet, det griber mennesker, det griber fællesskaber, det griber kulturer, så bliver de gamle skæl og grøfter og kløfter, der bliver bygget bro. Og vi er nogle gange, du ved, vant til at have den her forståelse, at det her med ligeberettigelse og ligestilling, ligesom når der er kommet med oplysning, det er noget, der er kommet i moderne tid. Nej, det begyndte med den kristne kirke. Hvordan begyndte det med den kristne kirke? Jo, meget konkret. Når de kristne forsamledes, så forsamledes de ved det samme bord. Og så spiste de det samme måltid. Nadvermåltidet. Og til det måltid, der sad ved det samme bord jøde og græker. De spiste aldrig sammen. Det var en umulighed. Ved det samme bord sad slaver og frie. En umulighed socialt i Romerriget. Et frit, velstående menneske vil aldrig sætte sig hen og spise ved samme bord som en slave. Mænd og kvinder. Unge og gamle. Alle rundt om det samme bord. Alle kaldt sammen af den samme herre. Alle på lige vilkår. Det var fuldstændig radikalt ind i den verden, den kristne kirke kom til. Og derfor så var alle velkomne på de samme betingelser. Og Paulus kommer til at udvikle den tanke i det brev her, som han lige har begyndt på Romerbrevet. At selvom vi har forskellige tilgange til at lære Gud at kende, så kommer vi til Gud på nøjagtig samme betingelser. Der er ingen, der har mere, der er ingen, der har mindre. Gud elsker alle. Gud er alles Gud. Og Gud ønsker at vedkende sig alle, der tager imod hans budskab, uanset hvor du kommer fra, uanset hvem du er. Og de skellelinjer, vi kan sætte op imellem mennesker, dem er Gud travlt optaget af at bryde ned. For det tredje, så siger Paulus, at i evangeliet, der åbenbares, der vises, der præsenteres, om man vil, retfærdigheden fra Gud. Og der er mange, der tænker, at retfærdigheden fra Gud, det er syndsforladelse. Det er sådan, der hvor jeg bor, der hedder jeg præsten. Og det er ikke fordi, der står præst på min postkasse. Og der var sådan en, han plejede at joke med mig. Han havde sådan to standardjokes, han kørte bord overfor. Den ene, det er, at jeg kun arbejder om søndagen. Og derfor så har han taget det forkerte job, ikke også? Og jeg tilbyder ham, at jeg skulle gerne tage ham i lære som præst, og det var han ikke helt med på alligevel. Og den anden joke, han hele tiden kørte, det var det der med, at jeg har lige brug for en snak med dig, præst, jeg har brug for syndsforladelse. Så det er ligesom det, man tænker, det er sådan noget, en præst, der kan, det er sådan noget med syndsforladelse. Og der er nogen, der tænker det her med Guds retfærdighed.
Det er syndernes forladelse. Det er også noget af det, I kommer til at arbejde med. Og det er det også. Men det er mere end det. Guds retfærdighed, det betyder, at Gud genskaber mennesket, samfundet, relationerne, vores verden, som de skulle have været. Så når Guds retfærdighed med det nye liv kommer ind i dig, ja, så får du din synders forladelse. Og det er en fantastisk gave. Det skal jeg på ingen måde tale ned. Hvor er det vildt, at man kan komme til Gud og være tynget af skyld og skam, og man kan gå væk fra Gud og være løst. Det er vildt. Men det er mere end det. Når Guds retfærdighed kommer ind i dit liv, så begynder det at gøre noget ved dit selvbillede. Fordi Gud begynder at genskabe dit selvbillede, sådan som det skulle have været, og ikke som det er blevet. Gud, han begynder at genskabe dit billede af Gud, som det skulle have været, og ikke sådan, som det er blevet. Nogle mennesker siger til mig, jeg tror ikke på Gud, og så spørger jeg dem, hvad for en Gud tror du ikke på? Og så fortæller de mig det, og så siger jeg, ham tror jeg heller ikke på. Du ved, der er mange mærkelige billeder af Gud derude. Men når Guds retfærdighed kommer ind i vores liv, så begynder Gud at genskabe vores forståelse af Gud, som det skulle have været. Og det tager i virkeligheden et helt liv, og vi bliver aldrig færdige med det. Gud begynder at genskabe vores karakter, som den skulle have været, ikke som den er blevet. Gud begynder at genskabe vores relationer, som de skulle have været, ikke som de er blevet. Gud begynder endda at genskabe vores forhold til resten af skabningen, dyrene, det, alt det skabte, som det skulle have været, og ikke som det er blevet. Det er Guds retfærdighed. Og alt det åbenbares, siger Paulus, i evangeliet, i Guds gode nyheder. Derfor siger han, vil jeg meget gerne komme til Rom og fortælle jer dem også. Og dele det, som jeg har forstået af det. Og så til sidst, så siger han, det modtages af tro. Og ved tro. Og tro, det er jo et mysterium, som alt i den kristne tro. Fordi tro er både en gave og et valg. Der er ingen af os, der kan tro, hvis ikke Gud giver os gaven til at kunne det. Og alligevel så vælger vi det. Og siger ja, eller siger nej. Og når vi tager imod og siger, Gud, jeg forstår det ikke. Ligesom vi også hørte i historien her tidligere. Og jeg ved ikke, men jeg beder. Jeg siger ja. Jeg giver det en chance. Jeg rækker ud. Jeg tager den samtale med det menneske, som måske beder en bønne sammen med mig. Eller hvad det måtte være. Et enkelt skridt. Så tager Gud imod den tro. Der er mange, der siger, at det kan jeg ikke forstå. Og ved du hvad, det kommer du aldrig til. Men når du handler, når du tror, når du vælger at have tillid, tro betyder også tillid, det er det samme ord. Når du regner med, at Gud er trofast, det er faktisk også det samme ord. Så begynder Gud at handle i dit liv. Så begynder Gud at virke, og så kommer forståelsen bagefter. Det er lidt ligesom at blive født. Vi hørte budskabet eller udtrykket her før, at blive født igen eller blive født på ny. Hvad betyder det? Jo, Gud føder det der nye liv ind i os. Og jeg forstod heller ikke livet, før jeg blev født, vel? Altså, hvis jeg forestiller mig, at jeg kunne have haft en samtale som foster, nu ved jeg godt, det her det er imaginært, men lad os bare forestille os det. Og så får du at vide, du skal ud i en verden, hvor der er alle mulige farver. Farver, hvad er det? Du skal ud i en verden, hvor du kan gå, hvad er det? Det er først, når du bliver født ind i livet, at du får forståelsen. Og sådan er det også med det åndelige liv. Du er nødt til at opleve det, og så kommer forståelsen. Du er nødt til at række ud i tro, og så kommer Gud og handler. Og der, hvor du sidder lige nu, der kan du, samtidig med at jeg nu vil bede en bøn, så kan du bede med. Og det kan være noget af det, du har hørt i sangene, i det, jeg har sagt her, i troshistorien, eller noget, der bare har slået dig i dine tanker, når du har siddet her og lyttet. At du har det klart for dig nu. Og så kan du bede det. Du kan sige det til Gud, og Gud han hører en stille bøn i hjertet. Gud han hører det, du siger. Og jeg vil gerne sige her i dag, jeg skammer mig ikke ved evangeliet. Jeg er stolt af det. Det er Guds kraft til forvandling og til nyt liv, til genstart og til at virke i vores verden.
som intet andet kan gøre. Lad os bede sammen. Herre Jesus, tak for dine gode nyheder midt i vores verden, som virkelig har brug for gode nyheder. Som virkelig har brug for budskabet om, at kærligheden sejrer over ondskaben. At livet sejrer over døden. Som virkelig har brug for troen på, at alle de grænser, vi kan sætte op imellem mennesker, sådan at vi nedgør nogen og ophøjer andre, udgrænser nogen og holder sammen med andre, at de kan blive brudt ned. Alt det, der bliver brudt ned i vores liv igennem fejl, vi gør, fejl, andre gør, at du kan komme og genoprette det. Og tak, at det ikke er for de stærke, de kloge, de smarte, de dygtige, men tak, at det er for alle, der tror. Alle, der vælger den sårbarhed, det er at have tillid til det, du gør, det, du siger. Ikke lade sig hindre af, hvad andre må tænke, og en eller anden mærkelig gørelse af det at være et troende menneske, men siger, det er, hvad jeg har i hjertet, det vil jeg stå ved, det vil jeg række ud efter. Og jeg beder dig om, at mennesker lige nu må få lov til at opleve din forvandlende, skabende kraft der, hvor de er. Tak, at du kan, hvad intet menneske kan. Tak, at du kan, hvad intet fællesskab kan. Og jeg beder dig om, at du må gøre det for mennesker lige nu. I Jesu Kristi navn. Amen. Thank you.